Jeg vil gerne snakke om brændselsceller og særligt elektrodematerialer til brændselsceller. Og brændselsceller er en del af et fremtidigt vedvarende energiscenarie. Særligt for transport og for at gemme energi fra vedvarende energikilder. Så hvis man her har vedvarende energi i form af sol eller andet, og man bruger det til at lave elektricitet, så kan man bruge den elektricitet til at splitte vand i brint og ilt, og så gemme brinten i en tank for eksempel, og så senere omsætte brinten til elektricitet igen, og det eneste udstødning, der kommer, det vil være vand. Så altså det, man gør, sagt på en anden måde, det er, at man omsætter den energi, som der er i de vedvarende energikilder, til en energi, der er gemt i en kemisk binding. Så der er to steder, hvor det er vigtigt at have en effektiv energiomsætning mellem elektricitet og kemiske bindinger. Det er, hvor man laver elektrolysen, altså hvor man danner brinten og ilten, og så nede i brændselscellen, hvor man brænder brinten og ilten af igen og laver vand og elektricitet, som man så kan bruge, for eksempel i en bil. Når man snakker om omsætning af energi, så er der to fundamentale love, som man skal tage med i betragtning. Og det er termodynamikkens to første love. Så den termodynamikkens første lov, som er en naturlov, en af de mest grundlæggende love, der overhovedet er, det er, at den samlede energi af universet er konstant. Det betyder så, at hvis man har et delsystem, noget der er en del af universet, så vil den energi, der kommer ind, være lige med den energi, der går ud af systemet, plus ændringen af energi for det delsystem, man kigger på. Så når der er en første lov, så er der som regel også en anden lov. Og den anden lov siger, at for alle processer, og herunder også omsætning af energiformer, der vil entropien enten være konstant eller stige. Og entropien, det er et mål for uorden. Der er sådan en helt dagligdags betragtning, at uorden kommer af sig selv, men det kræver arbejde at gøre orden. Og det eksempel, jeg har her, det er mit skrivebord, hvor man kan se, at det ser ud, som om det kommer af sig selv. Jeg føler i hvert fald, at det kommer helt af sig selv. Så altså for at sammenfatte de her termodynamikkens love, hvad det betyder for begrænsningerne, når man skal lave energiomsætning, så er det, man kan ikke skabe energi, man kan kun omsætte den. Og hver gang, at energi bliver omsat, så stiger uordenen. Og de to ting tilsammen betyder, at kun en del af den energi, man har, kan faktisk bruges til arbejde. Resten vil blive til varme. Varme, det er den mest uordentlige form for energi. Hvorimod arbejde er en meget ordentlig form for energi. Og arbejde i sådan en fysisk forståelse, det er det, hende her udfører ved det, hun bevæger hendes tyngde. Hendes massemidtpunkt i et tyngdefelt opad, og det kræver arbejde. Så det er meget tæt på den fysiske definition af, hvad arbejde er. Det er noget, der kan skabe bevægelse. Der er forskellige metoder til at omsætte energi. For eksempel den øverste, det er en varmemaskine. Det er det samme princip, som bliver brugt i kraftværker, hvor man omsætter varme, som man har fået ved at brænde kul af, for eksempel. Det bliver omsat via tryk, via ændringer i tryk og temperatur, og volumen bliver det omsat til et arbejde, som er vist her ved, for eksempel, det kunne drive en maskine som den der. Og det vi gør nu om dagen, det er, at vi senere omsætter det til elektrisk energi via en dynamo. Så det er altså princippet i kraftværker eller dampmaskiner.
Der er også en forbrændingsmotor, intern forbrændingsmotor, hvor kemisk energi i form af det brændsel, man putter ind, igen via ændringer i tryk og temperatur og volumen, bliver omsat til et arbejde. Så det er de konventionelle måder at omdanne energi på. Og så er der brændselceller, som kan omsætte den kemiske energi, som er gemt i brint, direkte til elektricitet. Og det foregår ikke via ændringer i tryk og temperatur og volumen, hvilket gør, at det kan gøres mere effektivt. De skal selvfølgelig stadigvæk overholde termodynamikkens love, men ved det, at det ikke går via tryk og temperatur og volumen, er det potentielt mere effektivt end de metoder, vi har nu. Så det brændselceller er simpelthen en dims, der kan omsætte brint eller kemisk energi direkte til elektricitet. Det er et princip, som har været kendt i lang tid, 170 år. Og den første, der viste det, det er ham her, William Grove. Og måden han viste, eller det rationale, han havde, da han viste det, det var, at hvis vi ved, at man ved at sætte en spænding over to elektroder, putte den i vand, kan splitte vand i brint og ilt, kan man så også gøre det modsatte. Altså have to elektroder, den ene er i en brintatmosfære, den anden i en iltatmosfære, og så dermed få elektricitet ud. Og det var det, han gjorde. Han satte et antal brændselceller i serie, og så kunne han drive den modsatte reaktion, hvor han laver elektrolyse af vand, splitter vand af i brint og ilt. Så måden det virker på, og her tager jeg eksempel i en bestemt type brændselscelle, hvor reaktionen går via protoner. Så den reaktion, der forløber, er som sagt, at ilt og brint går sammen og laver vand og elektricitet. Så det eneste, der kommer ud af den her, er elektricitet og vand. Der er ikke noget CO2 eller andet. I hvert fald ikke, hvis brinten er lavet fra vedvarende energi. Men princippet er, at man på den ene side har brint, som donerer elektronerne til elektrodemateriale, som I kan se her, den ene blå slap her. Og protonerne går gennem den gule membran, hvor de kommer over på den anden side, på den anden elektrode, hvor at protoner og elektroner går sammen med ilt og laver vand. Det der sker er, at hydrogen eller ilt, brint, donerer elektronerne til elektrodemateriale på den ene side, så det bliver overskud af elektroner på den ene elektrode, hvorimod ilt suger elektronerne til sig, så de laver et underskud af elektroner på den anden side. Dermed opstår der en potentialforskel mellem de to elektroder, og den potentialforskel kan bruges til at få elektronerne til at udføre et arbejde på vejen, fordi det arbejde, elektronerne kan udføre, det er deres ladning, gange med potentialforskellen mellem de to. Det der er en af sagerne er, at det materiale, hvor reaktionen forløber på, særligt den katodereaktion, som vi kan se hernede, hvor ilt og protoner og elektroner går sammen og laver vand, det foregår på en platinoverflade. Og der er et problem med platin. Der er meget lidt af det. Der får for eksempel 10 gange så meget guld, som der er platin på jorden. Og en anden ting er, at platin og guld er noget af det eneste, der kan holde til at være i det her miljø, fordi det er protoner, det vil sige, det er en syre, man har puttet ned i. Så stort set alle andre materialer vil gå i opløsning, hvis man putter dem ned i en brændselscelle. Så der er faktisk kun guld og platin at vælge mellem stort set. For katodemateriale i brændselceller. Men guld er ikke aktivt, så altså, det skal både være stabilt, men det skal også være aktivt. Platin er derimod aktivt. Det er faktisk ikke så aktivt, som man kunne, så det er det, jeg vil vende tilbage til. Men det holder godt. Hvis man nu kigger på, hvad for nogle tab der er i brændselcellen, så er der, når man kommer ind med den søjle, der er ude til
til den her side her, derovre, i form af brint. Den del af energien, som kan laves om til arbejde, den kan vi kalde den fri energi, det er den næste søjle. Så det er også på grund af termodynamikkens anden lov, at den er blevet reduceret lidt. Så man kan aldrig nogensinde få mere ud end det. Så er der to små tab. Noget er relateret til, hvordan ilten bevæger sig i brændselscellen. Andet er relateret til, hvordan protonerne går igennem membranen. Der er en almindelig modstand. Så der er også et tab for det. Og så er det største tab. Det er relateret til, at overfladereaktionen ikke er særlig effektiv. Og det gør altså, at det kun er den her søjle her, der kan laves om til elektricitet. Alt resten er lavet om til varme. Og de her to ting til sammen, det at platina ikke er forfærdeligt godt, og der ikke er forfærdeligt meget af det, det sætter en begrænsning for, hvor mange biler man kan lave. For eksempel hvis det er biler, man vil lave med det her platin. Med, som er lavet med brændselceller. Hvis man kigger på teknologien nu om dagen, så svarer det til, at man bruger 0,6 gram per kilowatt. Og det gør, at hvis man vil have en bil, som lad os sige, den skal have 100 heste, det svarer til 80 kilowatt per bil, og hvis man ganger de to tal sammen, så får man, at man skal bruge ca. 50 gram platin til hver bil. Hvis man nu bare begynder at lave biler, det er det, der er ud af x-aksen her, så kan man se, hvor meget platin man bruger. Det er den øverste streg her. På et eller andet tidspunkt, så krydser den, hvor meget platin, der bliver produceret om året. Og det gør den ved 4 millioner biler cirka. Og hvis man nu tager de 4 millioner biler og sammenholder med, at i verden er der 600 millioner biler, så vil det gå mere end 100 år, før vi har ændret alle bilerne, før vi har nye biler igen. Og kun de færreste biler holder så længe. Så vi bliver nødt til at sænke det her tal, sådan at vi får mere effektivitet ud af den masse platin, vi putter ind i brændselscellen. Og her er så et andet, bare et tal, man kunne vælge. Man kunne sige, lad os gøre det tre gange så godt, men så kan man selvfølgelig lave tre gange så mange biler. Hvis man kigger på reaktionen, zoomer ind på, hvad der sker på siden herover, hvor ilt reagerer, så foregår det på små partikler af platin. Og grunden til, at det er på partikler i stedet for på en flad elektrode, det er, at det er virkelig en overfladeareal, der betyder noget. Jo mere overfladeareal, jo flere steder er det, reaktionen kan forløbe, jo hurtigere går reaktionen. Og så er det en god idé at lave partiklerne så små som muligt, for hvis man laver partiklerne små, så får man større overfladeareal. Det, I kan se her, det er forholdet mellem overflade og volumen, så altså overflade mellem overfladeareal og masse, kan man sige, som funktion af diameteren af partiklerne. Og den går op. Det svarer til det røde, som er vist på den her partikel. Og et af problemerne er så faktisk, at det er ikke hele partiklen, hele overfladen, der er aktiv. Det er kun en del af overfladen. Det er kun den flade del, som er her den vist med blå, men I kan se, der er fire eller der var 8 i alt facetter af den blå slags på partiklerne og tilsvarende på de andre partikler her. Men hvis man bare plotter det som funktion af overfladen, så går det igennem et maksimum. Det vil sige, når man er nået til en vis størrelse, eller nået ned i en vis størrelse, så taber man aktivitet, selvom man gør overfladen større. Fordi at den aktive slags har man lavet færre af. Og det svarer til 3 nanometer i diameter. Cirka. Og det svarer igen til, at man har cirka 120 kvadratmeter per gram platin, man har puttet ind. Det, hvis man så igen spørger, hvor mange kvadratmeter overflade platin har man så i en bil, jamen det er 6.000 kvadratmeter, selvom man kun har 50 gram, og det svarer til en fodboldbane, cirka. Så selvom man har meget lidt af det, så kan man stadigvæk lave et meget stort overfladeareal. Men altså, det hjælper ikke at gøre partiklerne mindre. Vi bliver nødt til at gøre noget ved det her tab her. Det er, at overfladereaktionen ikke er særlig effektiv, som den er. Og
det man skal kigge på, det er selvfølgelig, hvordan forløber reaktionen. Så hvis man zoomer ind og kigger på, hvad der sker på den her facet her, og så lige vender den ned, og så kigger, hvordan reaktionen forløber, så er det altså, at ilt får overført protoner og elektroner fire gange, og så danner man to vandmolekyler. Det er det, der sker. Så der er fire skridt fra ilt til vand. Hvis vi nu plotter de her fire skridt i det her plot her, fra ilt til vand over her, og så spørger, hvad vil det perfekte materiale være? Det perfekte materiale ville være et materiale, som kunne omsætte hele den frie energi til elektricitet. Og hvis vi nu starter ved nul potential, det svarer til, at intet af den frie energi er lavet om til elektricitet. Og så begynder at skrue op for potentialet, altså hvor meget laver man om til elektricitet, hvor meget arbejde får man ud af det. Så man siger, for det her perfekte materiale, der er man faktisk skruet op til 2, eller 1,2 volt. Og det er det, man kan få ud af det. Det er den frie energi. Så har man lavet hele den frie energi, som er der i form af brint og ilt, om til elektricitet. Og det, der er karakteristisk for det her perfekte materiale, det er, at hvis man kigger der ved nulpotentiale, så er alle skridtene her lige store. Det er det, der kendetegner det perfekte materiale. Hvis man nu så kigger på platin, så kan man se, at det er faktisk ikke perfekt. Der er skridt, der er store, for eksempel der, og der er skridt, der er små, som for eksempel her. Og konsekvensen for energiomsætningen til elektricitet er så, at man kan kun skrue potentialet op til, til ca. 0,8 her. For hvis man skruer det højere op, så begynder der at være nogle skridt, som går op ad bakke. Og det vil sige, at der kommer ikke nogen strøm ud af det. Så det vil altså sige, at man kan kun lave strøm. Man kan kun lave 2/3 af den frie energi om til en spændingsforskel, og dermed om til et elektrisk arbejde. Så det, man gerne vil, det er, at man kan overbevise om, at det ville være lidt bedre, hvis man havde noget, der bandt de her ilt og OH en lille smule svagere. Fordi så vil man kunne skrue potentialet en lille smule højere op. Så vil de der er jo allerede på 0 nu, og så vil de komme lidt højere op, og så vil man kunne få mere ud af det. Og det er noget af det, vi har kigget på. Her er aktiviteten plottet som funktion af, hvor stærkt binder de her overflader ilt. Og platin er det punkt her. Og man kan se, at man kan faktisk få noget, der er mere aktivt. Det her, det svarer til en faktor 10 mere aktivt. Og der er en masse af forskellige materialer. Det er alle sammen nogen, der baserer sig på platin, fordi, som jeg sagde, platin er det eneste rigtige holder til det. Så det gælder om at lave et lag af platin, som så bliver modificeret ved hjælp af, at man har puttet et andet materiale ind i det. Så der er nogen, der er lovende her, men nu er aktivitet kun en af de ting, man skal lede efter. Det er selvfølgelig også stabilitet er også vigtig. Så det er, hvad I kan se her, der har I stabilitet ud af x-aksen her, og så aktivitet, det er det hvide vindue, I kan se her. Det er der, hvor man binder en lille smule sværere end platin. Og platin, det er den stiplede linje her, det definerer aktiviteten af platin. Så vi vil gerne være i det hvide område, for der har vi en højere aktivitet. Og samtidig vil vi gerne være så langt ude til jeres venstre som muligt. Og se, der er faktisk nogle materialer. Der er platin scandium og platin yttrium, som er både stabile og aktive. Og det kan være en del af løsningen, hvis man vil til at bruge brændselceller. Fordi hvis man kan få 10 gange så meget ud af det platin, man har puttet i, så skal man bruge 10 gange så lidt af det. I hvert fald i rundtal. Så det bringer mig til konklusionen. Så sammenfatning af, hvad jeg har snakket om. Brændselceller er en
en dims, der kan omsætte kemisk energi direkte til elektricitet. Og en af de store udfordringer er at få en højere aktivitet af det platin, man har puttet ind, og dermed en større effektivitet, dermed få mere af ens fri energi omsat til elektricitet. Aktiviteten er bestemt af, hvor stærkt binder ild på overfladen af de her materialer, og man kan modificere det ved at putte et andet materiale ind i platinet, så man ændrer en lille smule på bindingsstyrken.